Sejerø 14. august 2016. Et lille stykke historie er vi nu på vej ind i omkring Sejerø og livet på Sejerø. Og er vi heldige, så træffer vi Svend Nørvang. Hej Svend. Hej, velkommen her. Jeg må jo nok hellere fortælle, at jeg er kommet herned i 1947 og har været her siden. Og jeg fisker, og så i 79 blev jeg havnefred. Der har jeg været i 25 år. Og nu sidder jeg heroppe i den båd, som kom til øen. Eller ikke den her, men noget en lignende kom i 1900-tallet, drivende ud fra Sjællands Rev i en storm i februar måned med 3 nordmænd. Og da de kom til Sejerø, de drev ind ude på revet, og de to var så forkommet, de kunne ikke gå, men den tredje kunne gå op og hente forstærkning, så de fik jo båret de finske mennesker op, og de kom jo så til hægteren. Da så de rejser fra øen, så lader de båden blive, og det vil så sige, så begyndte øboerne at bygge sådan en båd her. Og så fisker man det grej, der hænger her. Inden der hænger silgarn, der hænger krog, der hænger rødspætgarn, og det hænger og torskruser. Og det begyndte man at fiske med, sådan så landmændene rundt omkring. Det var noget, der gik med ind i husholdningen, at man kunne fange en torsk eller en sild eller sådan noget. Og det var jo sådan set godt nok. Så kom der isvinter, og så brugte man sådan en båd her, og den havde man sat på en slæde, og så gik der på hver side af båden, der gik 3 mand, en stok sad der tværs over og skubber på den her båd. Og det bevirkede så, at bag i båden her, der gik skipper Peter Sørensen, han gik med kompas, for hvis man kom ud, og det kunne blive brandtåge, selv når der var is, så var det jo rart, når man skulle finde tilbage til Sejerø igen, og der var jo over 20 kilometer ned til Havnesø. Og der gik man over for at hente post og medicin. Men det var jo sådan set, så det her gamle hus, vi ved ikke, hvor forfædre har jo ikke fået taget sig sammen til at skære i bjælkeren, hvad årstal det er fra, men vi har jo det gamle billede der, det er fra 1900-tallet, og der står huset stadig på. Men det var jo blevet meget dårligt, der var jo optræk til, at det skulle rives ned. Og jeg kan huske kommuneingeniør og den forrige havnefred, de ville have ryddet det gamle bras, så jeg sagde nej for alt i verden, det kan aldrig laves om. Det er en skam, for det er noget fra fortid. Og resultatet blev jo så, at pludselig, inden at jeg stoppede som havnefred, der fik Kalundborg Kommune, de fik skaffet 500.000, så huset blev restaureret. Og ham arkitekten, jeg sagde til ham, ind under pladerne, der lå her, der er spåntag, så der skal spåntag på huset, når du skal lave det i stand. Og det blev det så. Og vinduerne blev i, som jeg kunne huske, at huset havde set ud. Og derfor var det jo heldigt, at vi fik klaret og fik lavet det her. Så det er jo godt nok, og så vi fik lavet sådan, så det grej, der hænger herinde, det er grej fra 1900, det var, og så op til 1950. Senere hen har man så den båd her, der er noget historie i den, fordi at efter man havde brugt den til istransport, så når tyskerne kom, englænderne kom og skulle ned og bunke ned i Tyskland, så kom de hen fra Jylland og herhen over Sejerø og ned over Næksø, og så drejer de sydvest ned langs Sjælland for at holde klar af tyskernes krudt og kugler. Og samtidig så gik det godt, og nogle gange gik det ikke så godt. Den ene gang, der var der en, der blev skudt ned ude på leveren. Vores gamle skipper, han gik op i kirketårnet og åbnede lemmene deroppe og sad. Når han hørte, der var noget, der fløj, så gik han derop, og der ser han, at der er en flyver, der bliver skudt ned. Der havde han lige kirken ned over havnefyret. Næste morgen, der var der en mand, der var svømmet i land, der er 6 kilometer, og kom i land ude hos
Poul Jensens far, Axel Mads. Ja, han blev så afleveret. Jeg kan huske, at jeg var ude hos min morbror, ude på Vester, og jeg stod og så, at der stod en tysker op på lastbilen. Det var en lastbil, der kom med sådan en stor generator på, der de her, hvor de fyrede i træklodser i, eller for at køre. Og resultatet var jo så, at han blev afleveret til tyskeren. Så to uger før krigen er slut, der var skiberne oppe i kirketårnet igen, der var der morgenskin. Og resultatet var jo, at der ser han, der bliver skudt en flyver ned på nordsiden af Sejerø. Der er 2 faldskærme, der kommer dalen ned ude i vandet. Så kører han ned til en, der hedder Ejler, der boede nede i Nordbyen, fisker. Og de tager sådan en pram her, og den roer de ud, jeg ved ikke hvor langt, de har roet langt ud. Der kunne de høre en fløjte, og ham får de samlet op. Og han, jeg tror han var fra Irland. Og han har været over senere, for den dragt han havde på, da han kom i land, den hænger op på museum. Men han blev afleveret til tyskerne, så var det 14 dage, så krigen slut. Men han har så været over og snakket med skiberen, og skiberen har været i Nord, jeg tror det er Nordirland, han har været. Men så det endte jo godt. Men sådan gik det ikke dem alle, for de andre, der var, jeg ved ikke hvor mange der var i den flyver der, at de omkom jo. Og ham den anden, de var 2 faldskærm, det var jo hen i april måned, så der er vandet været koldt. Og derfor så, nu den lille slæde, der står der slukker lyset. Den lille slæde, der står der, det var en, jeg fik her for et halvt års tid siden. Og der er en, der kommer og siger, vil du have det? Og resultatet er, at vi fik at vide, at den havde været brugt. Det var mejeristen, der havde lavet den. Mejeristen, han trak smørklædleri, så man skal ikke sige, at ikke øboerne har gjort en indsats. Og så siger der mig endelig for den. Så var der i nu den sejlbåd, der sejler derhen, at du kan se, der var jo en 38-årig, der sejlede. Det var da man sejlede til Vrøj. Det var inden man begyndte at sejle til Havnstyr, men der sejlede man hen sidst i 1800-tallet, og man sejler til Vrøj. Og han falder ud og drukner. Han var 38 år. Hans gravsten, den står stadig op på kirkegården, man kan se den, med sådan en krone på en postvæses tegn. Og han falder ud, så laver øboerne, jeg synes det var meget positivt oven på den affære, de laver en indsamling af penge, for den kone, hun sidder med 3 børn her på Sejerø. Og det bevirker så, at de får samlet nogle penge ind, og hun får en strikmaskine i 1900-tallet. Og den var jo gammel. Sidste år, så vedkommende, som det var noget familie, der havde arvet den, der blev den smidt ud på gærdet. Så siger jeg, hvad skal der ske med den? Den skal ned til Storskrand. Så sagde jeg, det skal den ikke. Så jeg gaflede maskineri og fik det her ned. Og så er der en, der har forbarmet sig og fået den til at køre. Så den var stod henne i Tante Dantes hus, hen det store sort hus, der han var ved toilettet. Og den kunne køre, så man kunne se, hvordan den havde fungeret. Og og samtidig... Hvorfor sparer man sammen til en strikmaskine til hende? Var det for, at hun skulle have noget at leve af? Jamen, det var fordi nogle af næste mand, hun skulle have noget at leve af. Der var ikke socialhjælp eller noget af de slags ting. Så derfor så lavede øboerne en indsamling. Ja. Og jeg tror, postvæsenet gav gravstenen. Nå, ja, det var fint. Ja. Så det var jeg sådan set... Det var datidens socialvæsen. Hvad? Ja, det var datidens socialhjælp. Jo, men altså, det var da heldigt, man gjorde en indsats for at så få noget op at stå. Ja. Så var jeg ude på Sjællands Odde sidste år. Der kommer
havnefogeden ude på Røden, og siger, jeg har noget til dig, sagde han. Nå, hvad er det? Ved du hvad, vi havde en havnefoged fra 1949 til 1972. Han havde været ude at sejle. Han kom fra Sejerø. Han rejste fra Sejerø i 1930. Og han havde været ude at sejle, så han bygget et skib med 3 master i den længde her, vel, over en meter. Den står i glasskav. Den skal du have til Sejerø. Den har stået hen på kontoret. Den skal du have til Sejerø. Så den har vi fået herover. Den stod også, havde vi også nede og stod herhen i huset. Ja. Så vi har jo samlet sådan, hvad skal vi sige, nogle ting fra fortiden. Ja. Men lige pludselig så er det bare væk. Det er det. Så er det jo godt, at du er til at passe på tingene. Nej, jamen, vi har jo mange ting. Ja. Vi har jo mange ting. Det stopper i 1950. Ja. Fra 1950 op til 2015. Ja. Der har vi overlevelsesdragter, gummiflåder, og vi har også redningsvester fra krigens tid. Ja. Og en gammel sydvest og sådan noget. Ja. Og gamle olietøjer. Hvad ellers der hører til. Så vi kan godt udrække skuer til. Ja, og den gamle købmand er blevet bevaret også i sin oprindelige stand. Ja, vi har i hvert fald passet på. Ja. Og nu herude ved gavlen af huset, der står sådan nogle olietønder. Det kan jeg huske, der kom sådan nogle, der var 200 liter i. De kostede 80 kroner dengang. Det kan koste mere nu. Ja. Og dem ruller man op ude på stenen. Og så stod man med sådan en stor dunk der, som der står der, en sådan 40 liters. Og den holdt man lige under. Og så overtagede man trakt, og så spildte man ned på jorden. Nå jamen, det var jo ikke så dyrt der, det var til at overkomme. Ja. Det var sådan lidt fra fortiden. Det var spændende at høre om, Svend. Hvad årgang er du? Jamen, det følger selvfølgelig også med i prisen. Ja. Jeg er lige blevet 79. Ja. Og jeg har gået i skole her på Sejerø i 7 år. Ja. Og det er en skole, der stadigvæk er, så vidt jeg husker. Ja, de 2 skoler, jeg har gået i, de er brændt begge 2, og der blev heller ikke så meget viden af mig. Men min karriere var jo ikke noget lyspunkt. For jeg startede som 5-årig, der døde min mor, som 6-årig døde min far. Ja. Og så kom jeg ud hos mine bedsteforældre. Ja. Og det var ude på Højgården på Vester. Og jeg havde det godt. Men da jeg startede på universitetet, jeg var rødhåret og ordblind. Ved du hvad? Jeg har prøvet alle Egyptens plager.